herfra. Kontrol med armen. Pas på den anden arm, det er den, der kan slå. Og så laver jeg det her spark på knæet. Det her spark. Så her. Så jeg vil gerne have den her arm over, så den dækker for den anden. Så selvom den her dækker, så passer jeg stadig på den anden. Og jeg går efter det her spark. Du træder benet væk, når sparket kommer. Og jeg går over. Når jeg går over og sparker her, så tager jeg samtidig kontrol med den her arm her. Det er vigtigt. Så spark og hånd kommer på samme tid. Så jeg gør det her, og gør det her. Så jeg prøver på at komme herover og lukke lidt af for den der side derovre. Jeg vil gerne op på ryggen af ham. Prøver at se, om jeg kan få den. Når jeg går efter sparket, så går jeg over efter den her samtidig. Her ved jeg den her vej. Og så går jeg tilbage den anden vej. Så hvis jeg er her. 2. Bam. Okay? Nej. Ja. Sådan. Skal jeg lige tage den side længere? Ja, den der, du glemmer højt. Så gør vi det her. Jeg går over og tager kontrollen. Jeg går lige lidt væk fra hans center og går over og tager kontrollen. Så lukker jeg ned og slår. Det er den, I kender. Så gør banditten det her. Når jeg kommer over her, så tager han den her arm fri, så han kan komme op og parere mit slag, der kommer her. Bare skub det væk. Bom. Og så laver jeg backfisten her. Hvis du parerer nu, prøv at parere. Det kan jeg ikke. Ja. Bum. Så får han den i hovedet, ikke også? Ja. Armen op. Så jeg går over på siden, væk fra hans linje, og tager kontrollen med armene. Lukker ned, så vi kender det. Men nej, det kan du godt gøre hurtigere. Bum. Sådan der, åbne hånden, ikke også? Hold din arm selv. Tak. Herover, kontrol. Se om du kan operere den der. Over her, lukker, og jeg vil gerne op og slå dig. Det er det, jeg gerne vil gøre. Og du vil gerne parere. Så her, bom. Og lukker ned. Ja, så hvis du kan... Se. Vi har taget ham ned i armlås. Den kender I, det er den her kørt allermest. Så banditten, han trækker armen ned til sig. Ja. Så kan jeg jo ikke lave strakt armlås. Så det jeg gør, det er, at jeg går med det træk. Jeg går ned og tager kontrollen med mit ben her. Det gør vi ligesom der. Ja. For din skyld. Og så går jeg med ind med den arm her. Og drejer hans hoved. Kom tættere på, så I kan se. Kom du også bare lidt tættere på. Her. Der har jeg den i øjet. Min tommelfinger vender opad, det gør den på begge mine hænder. Så tager jeg det greb her, og så kører jeg min underarm ned i nakken på ham. Og så gør jeg sådan her. Når du kan mærke noget smerte et eller andet sted, så klapper du. Ja. Det er noget mærke, ikke også? Så hvis vi er gået her fra armlåsen, og han siger, det vil jeg simpelthen ikke være med til, så trækker han armen ind. Så går jeg med ind. Nu får jeg sat den lige ovenpå. Nu bare lige justere den. Nu justerer vi den lige for at være flinke, men jeg sætter den jo selvfølgelig på og holder den der hele tiden. Det kan jeg godt. Jeg holder lige noget væk herovre, så ikke det gør på ham, ikke også? Så hvis jeg er ved at lave armlås, og han trækker armen ind, tag den, og så fortsæt med den her arm. Over at klemme her, det er og så klem, og så lave den. Kom du der. Så jeg går efter armlåsen her, og han siger, det vil han ikke være med til. Så trækker du den her til dig. Så går jeg ned og sætter mit knæ ovenpå der. Lad nu være med at lægge for meget vægt på, ikke også? Og hånden den glider med indunder. Hen over øjet. Ned og have fat. Sådan der. Der. Prøv først her. Ja. Ja. Og så dig der venner. Ja, lige nøjagtigt. Er det rigtigt? Ja. Der, og så... Yep. Så prøv her. Hold fast. Nej, du holder fast.
så træk til. Bare tryk til. Sådan der, op igen. Ja. En gang til. Bare giv den gas. Her. Og der kan du godt mærke, der er det kraft mod kraft. Ja. Hvor er der lige lidt kraft der. Bare få den ned. Kraft mod kraft. Okay, over the top. Jeg lader mig lige, og så kraft mod kraft. Okay, ja. Du er der. Og så ned med den. Og her. Ja, det er fint. Og igen. Træk. Ja, det er fint. Sidste gang. Der er. Ja, okay, den er der. Og så en gang til, og så lægge godt kraft på. Ja, ikke? Jo. Ja, så gør det selv. Så var det godt der. Okay, prøv selv. Hvor stod med det?